Undskyld, jeg spørger, men hvem er du? Mig? Jeg er sgu da Gud. Så er der der skabt jorden, eller hvad? Ja, det vil jeg da mene. Hvem er du? Jeg er Edwin Hubble. Så er det dig, der har lavet Big Bang, eller hvad? Gud mod Edwin Hubble! Begynd! Big Bang, det føder som faktisk er sket. Og hvad med din religion, den er jo bare til grin. For jeg er her for at rette på dig. Har du ikke hørt, jeg er den bedste? Har du ikke hørt efter? Nej. For jeg er astronom, og ja, du er bare en gnom. Jeg er en stor kanon, du er bare en kujon. Du får dine engle til at handle for dig. Hvad med Adam og Eva, dem skubber du bare af vejen. Jo, hvor blev du af, da jeg ødelagde din tanak? Er du for legen, eller er jeg bare for overlegen? Du siger, at du er Gud, men du er vist langt bagud. Så kom dog endelig med et bud. Stop! Edwin, du tror du er så klog. Du tror du har regnet ud, men for jeg er Gud. Jeg skabte verden på 7 dage. Men skabte du en forvokset kikkert, ja. Så du kan bare pakke din kuffert og skride væk fra denne jord. For det der er mit domæne, ja. For jeg er Gud, jeg er Dio, jeg er God, ja. Så skynd dig lige lidt, for Gud er ikke til dit shit. Jo, du tror du er så sej, men du er bare så fej. Jeg revolutionerede verden med min viden, og nu smadrer jeg dig. Du siger, der kom en konge til verden i år 0, men i virkeligheden var det bare mig. Jeg lever på toppen, som om jeg var Edwin Hubble. Hov, jeg er jo Edwin Hubble. Ja, jeg er Gud. Men du må forstå, Adam og Eva var som børn for mig, ja. Men når de fucker med min have, så fucker de med mig. Så jeg er den mægtige Gud, så sæt dig ned, Edwin. Peace. Vi er fucking dyr. Flodbølge.